Synes du, at bøger er for tykke til, at du kan læse dem? Så har biblioteket en række materialer, skrevet med lette ord til voksne. Det kan være krimi, små korte historier, rejsebeskrivelser og andre fagbøger. Bøgerne er måske omskrevet fra en tyk bog til en tynd og let udgave. På den måde kan du også være med i snakken om klassikere og nye bøger. Nogle gange kan du låne en bog og CD. På den måde kan du læse og høre samtidig. Biblioteket har også mange bøger indtalt som lydbog. Så hvis du ikke har lyst til at åbne en bog, så lyt en bog i stedet. Biblioteket har mange materialer, men ikke alt. Har du dokumentation på, at du har et læsehandicap? Er du for eksempel ordblind? Så kan du også få materialer fra et særligt bibliotek. Du kan høre mere om dette på www.e17.dk. Du er altid velkommen til at spørge en bibliotekar. Vi er klar til at hjælpe dig.